Hej, jeg vil lave en kort gennemgang af min besvarelse til min statistikopgave. Statistikopgaven er matematisk, og du kan også se den op primært sådan fagmatematisk, og du kan se den i vedhæften. Der er 4 opgaver. Der er et, hvor vi skal generere en ny operationssæt. Der er et, hvor vi skal gøre rede på, hvad der kendetegner operationssæt, hvor medianen og middeltal er tæt på hinanden, og et, hvor det ikke er. Der er en, hvor vi skal lave kort manus. Det mener jeg rigtig meget, det jeg gør her. Og en, hvor vi skal lave en analyse af, hvor mange elever, der har et studiearbejde. Godt. Jeg kommer til at svare på opgave 1 og 2 og 3 relativt sammenhængende, fordi de refererer ret direkte til hinanden, og så 4 for sig. I opgave 1, så skal jeg udarbejde et observationssæt. Det kan du aflæse dig til. Jeg lavede nogle tilfældigt genererede tal, og jeg lavede et observationssæt, hvor der var lidt mere ekstremt end de 2 andre, så vi kan se, at vi har mellem 60 og 0 gange på en time, eller på en skoledag, at de tjekker Facebook, så vi har en mindste værdi på 0, og vi har en største værdi på 60, og det kan vi se, at vi er nok med en median på 14, og en middeltal på over 16,5, så der er alligevel et signifikant spænd. Det fører os ind til opgave 2, hvor vi taler om, at hvis middeltal og median ligger tæt på hinanden, så har vi relativt få ekstreme værdier. Hvor hvis de ligger langt fra hinanden, så kan det være, at vi har store ekstreme værdier. Et klassisk eksempel på det her kunne være, hvis vi kigger på gennemsnitsindkomst, kan der være nogle ret store variationer. Hvis du har en mangemillionær i en folkeskoleklasse på Vestegnen, så vil gennemsnittet nok ligge relativt langt væk fra middeltallet. Næste er mit manus, hvor jeg siger nogenlunde det, jeg har sagt her nu. Men altså ligesom jeg prøver at lave sådan nogle spørgsmål, vi kunne give videre til børnene, som jeg tænker, der er værd at tage med. Hvad er det midterste tal? Og middeltallet, hvad er gennemsnittet for en hel gruppe? Og prøver at ligesom forklare det vigtige i det. Det sidste, vi skal beskæftige os med, er, at vi skal lave en kort analyse, hvor en skoleleder beder os om at finde ud af, hvor mange elever, der har fritidsjob i 9. klasse efter skoletiden. Jeg gennemgår ikke alle elementerne, men jeg tænker, at nogle af de vigtigste dele er 1. Hovedindstillinger. Vi vil afdække, hvor mange elever i 9. klasse, der har et job efter skoletiden. Jeg tænker, det der er opmærksom på at gøre, det er, hvordan samler vi dataen. Det er også ret vigtigt, at vi sorterer dataen, så det var efter skoletid, så vi skal sortere ferie og weekendjob fra. Og så tolkning er det rigtig vigtigt at sætte kriterier for, hvad det betyder mange, for det spørgsmål er. Tak for så meget.